Yes. Så ja, vi starter rundvisning med i Spawn. Nej, undskyld, det var mine. Ja, vi starter bare med mine. Her er mine. Der er 2 miner, normal mine og donator mine. Og der har vi lige pizzafisk. Og jeg har lige fået slash pizzafisk. Herovre har vi cellerne. Vagttårnet. En lille smule lille, men okay. Og så vagtgange. En vagtgang til cellerne. Og hernede har vi sukkerkanefarmen. Undskyld, hvis det bliver en lille kort video. Hvis det bliver en kort video. Og så her har vi det her store tårn, eller whatever det er. Et bjerg, og det har vi i alle 4 hjørner. Og så har vi en træfarm herinde. Og ja. Så har vi her over casinoet. Et casino. Kan vi lige afspille en billet? Nej, det kan jeg ikke. Vi skal lige afspille en billet. Tak. Okay, så skal vi da åbne poletter. Skal vi lige åbne polet her. De er rimelig søde øjne. De er rigtig meget søde. Ups. Så tror jeg skal. Så vil jeg tro, at vi siger farvel. Det var hele. I kan lige få lov til at se Spawn. I kan lige få lov til at se Spawn. Her er Spawnet. Rigtig flot bygget. Her har vi shopness. Og her har vi, og så har vi, hvad nu det hedder, ja, det der. Så ja, jeg tror, det var ikke for den her gang. Stopper det. Jeg stopper videoen nu. Så vil jeg sige tusind tak, fordi jeg ser med. Husk at join. IP'en vil være i kommentaren. Så vi ses. Hej.